Hvad er det for et par? Et af Shimon Race. Rigtigt. Så i det her tilfælde havde Shimon fået 1 point, og ham der får færrest point... Ja, han er ude for en ulykke. Vi skal råde 2 konsekvenser ned hver, og så skal taberen trække ind i konsekvenserne i slutningen. Der er foran dig. Hvad f**k er det her? Det er Jordan TR 97. Ej, f**k ja. Ja, tak! Kom frem med dine hænder. Hvad f*** er det her for noget fisk? Er det bare Adidas Stan Smith? Åh, ja. Åh, beskidt. Den er foran dig. Hva? Den er... Den er nem jo! Ja. Det var totalt nem. Ja. Ja. Jeg ved, at det er de armegrønne Comme des Garçons. Jeg vil enten sige, at det er Adidas eller Nike. Ja. Eller måske, jeg ved, det er en Adidas. Eller hvad? Vent. Giver du op? Jeg ved det ikke. Se, hvad det er. Ah, sygt. Ej, den har jeg ikke engang tænkt over. Den er faktisk rettet med, at du vil gætte. Kan du se? Jeg kan ikke se noget som helst. Vær så god. Hvad f**k er det her? Jeg har ingen... Okay. Det er på Nike-sko, for jeg kan mærke, at der er et Nike-logo her. Ja. Men hvad er det her? Hvad er det her? Der er sådan nogle riller. Det er jo et eller andet gammelt lort, det her. Ja. Det er et eller andet rigtig gammelt... Prøv at se her. Prøv at se her. Det er solen. Okay, jeg skal tænke på, hvilket... Okay, jeg har et bud. Ja. Jeg ved ikke, om det hedder Jordan 1, eller om det er en Dunk. Men den er hvid og blå. Kan du se noget? Overhovedet ikke. Jeg føler, jeg skal give dig en nem en. Måske bare lidt. Det er en Vapormax. Og det er... Hvis du gætter farven, ja, så får du 2 point. 2 point. Er det den samme nævigblå, som jeg har? Nå, dog fejl. Ja. What? What? Jeg har ingen idé om, hvad det her er. Hvad er det? Jeg har ikke idé. Hvad er det? Hvad er det? Jeg ved det ikke! Jeg har ingen idé. Ved du det? Ja. Okay, bare tage den af. Bare må det heller ikke selv. Hvad var det her? Det lorter. Det er Gio. Gio. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er det? Jamen, det var et par, som jeg fik gratis af Peter Falktoft. Og han vidste heller ikke selv, hvad det var.
Åh. Du har ret, det ser totalt mærkeligt ud, når man lugter til skoen. Det jeg siger. Air Jordan 1, Travis Scott. Boom. To pointer. Eller hvad? To point eller et point? Nå ja. Jeg tog den hele. Det er rigtigt. Jeg tog den hele. Det er rigtigt. Jeg tog den hele. Du får to point. Okay, 3-3. Oh! Når man ser så bosset her, så kan man ikke gætte forkert. Jeg ved ikke, om jeg skal give dig den her, fordi jeg... Eller hvad med rammer? Du dummede dig der. Ja, ikke? Du dummede dig rigtig meget der. Du dummede dig rigtig meget der. Det er et par knaldrøde Amesco. Er der overhovedet din størrelse? Det er Josses. Ja, så tæller det altså ikke, bro. Det tæller jeg altså ikke. Det vil jeg gerne sige. Det tæller jeg altså ikke. Okay, vil du vælge et nyt par? Ja, helt. Okay, så jeg kan starte med at sige, at det er Nike. Ja. Kan mærke logoet her. Ja. Hvis jeg ikke tager fejl, så står der R hernede. Og jeg vil skyde på, og jeg kan mærke, at der er de små huller her. Det er et par Air Force. Er det? Jeg ved det ikke. Jo, det er, jo, stop det der. Det er et par Air Force. Er det? Ja, det er. Ja, tak. Åh, oh, hvad er det, du har gjort ved mig, seriøst? Hvad er det, du har givet mig i hånden? Hvilket mærke tror du, det er? Er det på Nike? Vi er ude i, måske... Det er på Air Max 97. Eller vent. Det er Air Max 98 Supreme i sorte. Yes! Åh, du var så tæt på, at jeg fik den! Hey! Er helt sløret? Højre eller venstre? Jeg tager højre. Hey. What? Ja, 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 ja. Hvad er det her? Kan du bare gætte, eller? Jamen, jeg gider ikke gætte forkert. Du har ikke noget at miste lige nu. Jeg har masser af mist. Når jeg står lige. Du har ingen idé om, hvilke konsekvenser jeg har skrevet nu. Du må også begynde at kigge. Ej. Altså, jeg gik jo troede, at du ville expose mig her. Eller her. Der er en Nike-logo, ikke? Jeg tror jeg er meget sikker på, at jeg ved, hvad den hedder også. Nej. Jo. Nej. For jeg ved, den er rigtig, jeg synes, den er rigtig, rigtig ægel, sikkert, den her sko. Gør jeg ikke? Det ved jeg ikke. Jeg siger så meget, at der er rigtig mange piger, der også går med den her sko. Er du sikker? Ja. Jeg kender et par stykker, der har dem. Jeg er ret sikker på, at vi er ude et par Nike P6000. Skal jeg bare kigge? Eller vent lige. Jo, det er det. Jeg er bagud. 5-4. Jeg er bagud. Ja. Men den er rigtig eftertrækket, den der sko, jo. Jeg skal ikke rigtig nu. Ja, faktisk. Lad os tage på jer. Sidste runde, motherfuckers. Hold. Hvad siger jeg? Hvad f*** er det, de hedder? Det er Reebok og nylon? Hvis du gætter rigtigt, så vinder du det hele. Okay. Kom så. Game on. Ja. Oh shit. Nej, du må kigge. Jeg er meget i tvivl, om jeg skal give dig det her bare. Okay. Jeg er rigtig, rigtig meget i tvivl. Du tror, jeg kender den, eller hvad? Jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé. Nej. Bro, du har ødelagt dig selv. Jeg svarer, du har. Hvad? Jeg svarer, du har ødelagt dig selv. Hvorfor? Jeg kan hele skolen.
Jeg kan helt roligt hovedet. Jeg har set, der har den her på. Adidas, Jeremy Scott, Letters. Jeg sagde det. We have a winner. Me. And we have a loser. Jeg bare gør sådan her. Jeg er meget nervøs. Ja! Yes! Ja! Lad os alle sammen blive enige om, hvad der står. Ja! Hurtigt op igen. Du er iskold. Du er kold i røven. Nu er du kold i røven. Jeg vil ikke lade dig gøre det alene. Subscribe og like videoen. Hold on.